Hej alle sammen, og velkommen til denne video, hvor vi i dag skal prøve en challenge. Challenge går ud på, at hvis du griner, så taber du. Jeg har købt sådan et kortspil her, hvor man får nogle jokes, man skal læse op. Og så hvis modstanderen griner, jamen så får man så et point. Nogle gange, der skal man have de her sjove briller på. Eller også, hvis jeg kan åbne noget, jeg ikke vil bruge. Nu ved jeg ikke, hvem der sidst har haft den her i munden, men du skal i hvert fald have den ind i munden, og så prøve at sige joke på samme tid. Jeg har engang haft sådan en der, sådan en natbøjle. Det håber jeg virkelig ikke, du har. Men hold jer til slutningen af videoen, fordi der viser vi et nyt familiemedlem frem. Nå, men skal vi starte? Ja. Det her, det skulle jeg måske have gjort, inden vi startede videoen, og få pakket alt det her lort ud. Så pakker du den bare sammen igen, måske. Nå ja, jeg skal have resten ud, det er rigtigt. Sorry. Hey, jeg fik det til at grine. Det var ikke meningen. Er det et point? Nej. Fantastisk. Filmer den. Jeg var lige bange for, at jeg ikke trykke. Okay, de her jokes er mine, så må du selv følge på dine egne. Men det er jeg ikke god til. Jeg er ikke sjov på kommando. Så har vi Christian og Emma. Christian og vinderen. Screw you! Kan du huske reglerne? Ja, selvfølgelig. Jeg er mega klog. Vi har sådan en terning, der viser, om man skal fortælle en joke, om man skal have brillerne på, eller om man skal have de der klamme bøjler på. Og så er der så to jokes på hver kort. Den ene er på dansk, og den anden er på norsk. Og hvis man tager den på norsk, så skal man sige det med en norsk accent. Så er det 10 kort hver, vi skal have. Du har noget sort i forhold. Nå, det er godt, det ikke er blevet godt endnu, siden jeg er blevet 29. Så skal vi jo slå om, hvem der skal starte. Og der skal man så vælge det, som man tror, det vil lande på. Og jeg tror, det bliver bøjlen. Jeg tror også, det bliver brillerne. Faktisk vil det jo være smart at sige joke, fordi der står på fire sider. Vi er hardcore. Joke. Joke. Se det dig. Joke igen. Er jeg en joke? Fuck dig. Joke igen. Joke igen. Nå ja, der er faktisk også den her. Det er, hvor man skal lave stemme om til det modsatte køn. Men nu hvis man har intet køn? Joke igen. Fuck intet køn. Briller. Yes. Fuck mig. Yes. Hvad blev det så? Ja, stadigvæk joke. Jeg skal snakke. Nej, det her det er jo bare om, hvem der skal starte. Jo, hør du ikke efter. Nå, joke alligevel. Godt. Jeg er klar. Og det er, du må ikke smile, og du må ikke grine. Hvad kalder man to lamaer, der går og sparker en lygtepæle ude i Odense? Det ved jeg ikke. En balamaer. Balamaer. Okay. Det er jo, altså, balamaer, det er jo logik. Det. Nothing. Så er det mig. En joke. Har du nogensinde set en elefant i et kirsebærtræ? Nej, fordi da jeg så den der ville træde. Altså, det er jo selvfølgelig rigtigt, at du ikke har set den før, fordi så kan du jo selv se, hvor de gemmer sig. Mm. Og det er jo ikke så godt. Nej, vi kan jo ikke have, at vi ved, hvor elefanterne de gemmer sig. Men jeg har engang set en flodhest op i et kirsebærtræ. Du har set en flodhest op i et kirsebærtræ? Det var ikke helt grødet, det kirsebærtræ. Nej, men prøv at faktum, at du har set en flodhest op i et kirsebærtræ. Det var nok min mor, men okay. Det var det. Åh! Nå, så er det dig. Åh nej, nu skal hun lyde som en mand. Men det er jo også nemt, når man ligner en mand. Skal vi spille kort? Nej, vi skal spille længe. Okay. Det var en meget gammel mand. Please sig, du ikke kommer til at lyde sådan, når du bliver gammel. Nej, jeg er spørgsmål, når jeg bliver gammel. Så skal jeg briller på. Fuck, det klæder mig faktisk virkelig meget. Du siger mere klog. Nu kan jeg ikke engang se, hvad folk står her. Hvad har man, hvis man har fire æbler i den ene hånd og seks i den anden? Kan man have seks i hånden? Man har virkelig store hænder. Gider du bare godt lytte til, hvad jeg siger? Hey, du grint! Nej, jeg griner mig selv. Ja, det er lige meget, du grint. Oh, det er, fuck mig. Jeg beklager. Svaret var store hænder. Ja, det var også det, jeg sagde. Nå, jamen, du grinede svaret, så det er... Jeg griner mig selv, for jeg kunne svare. Jeg er lige glad, at du grinede svaret. Så jeg kun fire fra at være vinderen. Så er det dig. Taber. Hvad skal du have brillerne på? Hvad? Jeg ved godt, du prøver at få mig til at grine der. Du får mig ikke. Hvorfor klipper frisøren ikke hår længere? Ved jeg ikke. Fordi han klipper det kun kortere. Det er jo klart. Det skal en frisør jo gøre for helvede. Så er det mig. Så skal jeg lyde som pige. Nå, nej. Hvad skal man gøre, hvis man altid siger forkerte ting? Køb en bil, så har man altid ret. Fordi en bil har det ret. Du ved. Også et hjul. Ja, ja, men det, så giver joken jo ikke mening for helvede. Prøv at se. Hvis man gerne vil... Hvad skal man gøre, hvis man altid... Okay, jeg ved godt, jeg har trakt den ud. Det er ikke fair. Det er okay. Nej. I'm sorry. Joke. Hvor er blod og syre samtidig? Hvorfor snakker du sådan? Du skal jo læse den, som det står, mand. Der står joke. Jamen, det er på norsk. Nå, læser du norsk nu? Nå ja. Det der udlandske sprog der. Hvor er glad og syre samtidig? Hvad går syre samtidig? Hvor er glad og syre samtidig? Nå, hvad er glad og syre samtidig? Okay. Glasur. Glasur. Glasur.
Okay. Men det er sure, og ja, det ved jeg godt, men nu får du bare til at grine ud over det, ikke? Og det går på kar. Det tæller ikke. Fuck, jeg skal have det der i munden. Hvordan fanden gør jeg det? Hvordan gør man? Nej, du har ikke læst. Du har ikke læst joken op endnu. Du spørger over det hele, hvor du ulækker. Ad. Hvorfor du ulækker? Er du sikker på, at du vil det igen? Det er vi nødt til. Okay. Du ligner udyret. Der står faktisk i reglerne, hvis man griner samtidig, så får man et point, hva'? Ej, det er simpelthen for nasty. Ad. Og hvor er du det? Hvor er du det? Hvad er det, du sagde? Hvordan tror man, Gud er en mand, hvis det var en kvinde, hun hed Gudrun? Ja. Spørg ikke, hvordan jeg nåede til det punkt, at det var... Joke. Ja, det var jo mig, der var en joke. Hvad er den sjoveste motorcykel? Den sjoveste motorcykel? Cykel. Motorcykel? Motorcykel. Hvad fuck er en motorcykel? Motorcykel. Ja, okay. Jeg sagde motorcykel, og så sagde du motorcykel. Og så spørger jeg, hvad er en motorcykel? Er det en motorcykel? Kan du ikke bare fucking... Oh my god. Hvad er den sjoveste motorcykel? Ja, motorcykel. Godt. En Yamaha. Hvad? God damn it! Det står der. Yamaha. Wow. Okay, så er det mig. Nej! Der er så lidt chance for, at man slår den, og så tager du den to gange okay. I træk. Okay, er vi klar? Og højre. Du grinte også. Du grinte også. Jeg grinte sgu da ikke. Jo, du gjorde så. Fuck, du gjorde så. Jeg sagde, hvad kalder man en boomerang, der ikke kommer tilbage? En pind. Nå, jeg tror, du sagde, jeg har spist nogle frølår. Jeg har spist nogle frølår. Det er et point værd, men så er vi allerede på tre. Så er det... Det er min tur til at vinde. Hvor kommer servietter fra? Det ved jeg. Serviettunionen. Stokkommoden. IKEA. Hvad? Er jeg dum? Jeg fatter ikke joken. Der står Sovjetunionen. Jeg skal lyde som en pige igen. Hvor kommer hegn fra? Hvad? High school. Fordi high school. Hej til mig. Grin for helvede, mand. Harry Potter. Ja. Ødelæg den endelig. Gud, det er min kære små. Bare det der, hvor lige ved at knække mig. Hvad kalder man en ægte kage? En ægte kage? Det ved jeg ikke. En sandkage. En sandkage. Nope. Og i dag skal I så lave dildobesværgelsen. Hold nu kæft, det er jo ikke fair. Ja, du er helt ude af billedet. Nej, jeg er ikke Kai. Jeg det er fylder. Utroligt, at du kan være ude af billedet. Så har jeg ikke sagt det. Hvad? Joke. Hvad gjorde bananen, da den blev sur? Du skrædder af. Den gik bananas. Den gik bananas. Det er her, du skal grine. Ha. Tæller det? Nej. Fuck. Kan du passe ordentligt, da en mand på, at du skulle lyde som en mand? Er det en ommer, når den lander på jer? Nej, kom med det. Jeg kan godt lide, at du lyder som en mand. Vil du høre en joke om en konstruktion? Om en hvad for noget? En konstruktion. En konstruktion? Vil du det? Kom med det. Jeg arbejder stadig på den. Du arbejder stadig på joken? Nej, en konstruktion. Jeg aner ikke, hvad fucking konstruktion er. Det er en fucking bygning for helvede! Som om jeg skulle vide det! En konstruktion! Det er når man bygger et eller andet, så konstruerer man et eller andet. No. Du får minus point for at være dum. Ah. Oh, 2 minus point for at være dum. Ah. Nej! Jeg gider snart ikke det her fucking pis mere, mand! Okay, jeg gør det hurtigt. Hvordan ser man forskel på en tysker, en bil og en polsk pige på lakken? Fuck, det var lort. Frisør, hvordan vil du klippes? Med en saks, tak. Med en saks? Ja. Frisør, hvordan vil du klippes? Med din mor, tak. Okay, jeg skulle til at sige, hvis du ser saksen igen. Hvordan knipper to frisører, de kører saksen? Joe, hvad gjorde citronen, da den blev sur? Vil du høre det? Kom her. Kom. Den syrede af. Nej. Prøv at kaste ordentligt, mand. Du vil angribe mig. Joke. Hvad gør Spider-Man, når han er færdig med kaffen? Det ved jeg ikke. Han æder koppen. Han æder koppen. Han æder koppen. Med kaffe krum, så er det hele. Har jeg flere jokes tilbage? Nå, jeg skal læse min sidste op her, men så tager vi bare 10 nye. Altså, vi skal være 5 point. Vi er kun 2 fra hver. Hvad sagde du? Hold op med det.
Hvad sagde... hun holdt. Hvad sagde du? Hast du ein keine Problem? Si. Så svarer du på spansk. Hvad sagde Thousand Island Dressing, da køleskabet blev åbent? Close the door, I'm freezing. Det er fordi freezing på engelsk betyder, at den fryser. Men her er det jo en dressing, så den siger dressing. Er det ikke sjovt? En engelsk joke, eller hvad? Ja, men er det ikke sjovt? Oh. Giv mig nogle nye kort. Hvad hedder det? Giv mig nogle nye kort. Slave. Hvad hedder det? Herre slave. Wow. Fuck, man kan kalde mig slave. Hvor kan man gå hen, hvis man fryser? Det ved jeg ikke. Over i hjørnet. Fordi der er 90 grader. Den kender jeg godt. Og du får mig ikke. Da. Ja, jeg ved sgu da godt, det der lille hjørne. Hjørne, det er deroppe. Nej, det er loftet. Eller måske bor hjørne deroppe. Joke. Hvor går man til læge i Asien? På Rigshospitalet. Rigshospitalet. Ris. You raise me up, so I can stand on mountains. Joke. Hvad koster en hjort? Det ved jeg ikke. Den er rådyr. Den er rådyr. God fucking dammit. Den er rådyr. For helvede. Hvad var en hjort? Ved jeg ikke. En hjort. Okay. Nu skal jeg lyde som en pige igen. Hvilken frisyr har kagemanden? Kagemanden. Undskyld. Den er slikhår. Ligesom dig. Jeg har sgu da ikke slikhår. Jeg er det klammeste væsen, der findes. Hvad så med McDonald's Mr. Bean hår? Tak for det. Hvis Ronald McDonald og Mr. Bean fuckede, så vil de få dig. Oh, wow. Du grinede? Ja, men godmorgen mand, det var ikke det, der stod på. Godmorgen, det er da næsten aften. De ville fandme være lede, dem der har lavet brætspil, hvis de havde den med. Joke. Hvorfor flyver så fuglene sydpå om vinteren? Det ved jeg ikke. Fordi der er for langt at gå. Der er for, ja, selvfølgelig. Prøv lige at forestille dig, hvis fuglen lige bare gik sådan her. De har ikke noget rejsekort, så de kan ikke tage bussen. Jeg har faktisk set en due tage toget engang. Er du fucking seriøs? Jeg har ikke fået. Hvor mange gange skal jeg have en fucking klam satan i munden? Det er fordi, du sagde, du er lidt bøsse. Din mund er udvidet. Men det. Jeg har lavet en bøf. Det var en mistake. Fordi steak, det er bøf på engelsk. Jeg tror du sagde, jeg har røvhul. Og du har også røvhul. Jeg har røvhul, og du har også røvhul. What? Joe, hold nu op med det fået sex for helvede, mand. Hvilken leverpostej kan løbe hurtigst 100 meter? Det ved jeg ikke. En leverpostej i form. En leverpostej i form. Top form. Faktisk kongelig. Nope. Fuck, hun har nogle høje, høje hæl på hende der. Man kunne bare høre. Så hold op med at gå, Birte. Joke. Gå tilbage til rullestolen. Hvad kalder man et tomt krydstogtskib? Titanic. Nej, Tom Cruise. Cruise, det er jo et skib på engelsk. Og så er der jo en skuespiller, der hedder Tom Cruise. Så passer det lige med, at du griner, fordi Tom Cruise, krydstogtskib. Men Brad Pitt er jo inde i Tom Cruise. Er Brad Pitt inde i Tom Cruise? Hele tiden. Hvad fanden har det med noget, som helst at gøre? Så er du ikke tomt? Nej, okay. Nå nej, det er jo dig. Skal du lyde som en mand? Eller lang. Det tæller ikke, det der. Hold nu kæft. Det var Finn og Bjarne. Det var det der Bjarne. Jeg har allerede tørt. Kom med joke. Det var Finn og Bjarne. Der var en tur i skoven. Da den ene Finn blev væk, Bjarne siger så til den anden Finn. Og efter Finn svarer, Bjarne. Åh, mit hoved er gør ondt. Skal vi ikke sige farvel, skat? Altså, det er jo bare to finder og en bjarne, hvor den ene finder. Jeg prøver, min hjerne, den skal ikke starte mere. Jeg er den for helvede, fordi jeg er den bedste. Ingen til at sige, men det er også min fødsel. Giv hende lige en hånd alle sammen. Ja, Emma har... Emma har fødselsdag i dag her. I dag. Den 19. september. Hun bliver 20 år gammel. Så alle sammen. Giv lige en stor hånd til fødselaren. Jeg har overlevet mine første 20 år, og mine sidste 20 år også. Wow. Positiv indstilling, det er... Ja. Næste gang laver jeg. Men ja, selvfølgelig. Næste gang bliver jeg 21. Jeg bliver aldrig 20 igen. Nej, det er rigtigt. Så det er min første og sidste 20 år. Ja,
Jeg håber virkelig, I nød den her video, og tusind tak, fordi I så med. Hvis I gerne vil se mere, så må I meget gerne smide videoen et like og dele den med en ven. I må også meget gerne tjekke Emmas kanal, der vil selvfølgelig sætte linket ned i beskrivelsen, hvor der også vil være et link til mine sociale medier. Men ellers så ses vi jo igen i min næste video. Er der noget, du gerne vil sige? Please lad være med at give mig fodsex. Du har glemt noget ude i køkkenet. Hvad er det? Nå ja! Vores familiemedlem, jeg lukkede hende lige ind ude i køkkenet, fordi hun skreg hele tiden. Jeg henter hende. Ja, jeg henter. Åh, det bliver spændende. Alle sammen, tag godt imod Yoshi. Det har du bare ventet på, det der. Prøv se. Please. Kan du vinke til mine seere? When you're to you, when you're. Har du noget, du gerne vil se, Yoshi? Nå, Tuanya, der var de timer. Please. Nå, det gad hun ikke at være med til. Her der ligger hun og putter. Ej, men prøv lige at se. Er hun ikke bare sød? Herinde der har hun en lille fugle, som hun aldrig bruger. Herovre der har hun et krassetræ, som... Lad være med at spank mig. Men sådan en lille kugle, den kan jeg faktisk også godt selv lige at lege med nogle gange. Hvis det har nogen interesse, så er det her, hun skider. Og faktisk, så skal hun ud og skide nu. Jeg skal nok gå min vej. Sorry. Og hun er også lidt af en... Behøver du virkelig at tænde vandet, når jeg prøver at filme? Men katten... Oh my god! Can you not? Ja, vi kører med... fantastisk. Katten er lidt ligesom Emma, så hun grovæder sådan... Oh my god, gider du godt lade være? Katten grove æder sådan rimelig meget ligesom Emma, så hun har masser af mad. Vi ved. Vil du ikke lige klikke sådan med det der? Vi valgte katten af en årsag. Det var den eneste, der rendte og skæld mad for de andre. Vil du sige farvel, eller er du stadigvæk i gang med at skide? Undskyld, det var godt nok noget af blikken gav mig. Vi ses alle sammen.